Ja, okay, du må begynde at snakke nu. Det her, det er så Dødningbakken. Og ned for enden af Dødningbakken, det er den største trafik i Ebeltoft. Så kører vi. Nu kører vi, baby. Ja, kom så. Den der bus var bare totalt syg. Du var pikke i. Totalt, det gik stærkt. Prøv lige at se, han kom ned nu. Fy for helvede, stinker bare gummi.